Hvad er filmen på? Det er hårdt løb i dag. Ej, Jamen, jeg lapper bare hjulet til Mortens cykel. Hvordan undgår man næseblod? Man skal da være med at køre på de her veje, så man får en tør næse. Så skal man også lade være med at pille sig næse. Ja, det er rigtigt. Bare en af det.